Augmented reality i undervisningen. Følg kanaler i Aurasma. Klik først på A'et og derefter på luppen. Nu kan du søge på steder, hvor der er oprettet Aura, altså steder, hvor der ligger noget gemt. Hvis du har lokalitetstjenester slået til, vil et klik på kortnålen her vise dig stederne. Du kan også indtaste et bynavn, for eksempel, og så vil du også få vist de forskellige steder. Klik på en af markeringspilene, og du vil så få en beskrivelse af den kanal op. Du har mulighed for at se triggerbillederne hernede, men du vil ikke kunne se, hvilke overlay, der kommer ud af det. Hvis du føler, at det er en kanal, du gerne vil følge, så klik på Follow. Ved ikke at bruge markeringspilen, har du mulighed for at søge på en kanal. Du skriver kanalens navn her, og derefter vil du opleve, at du får nogle forskellige forslag. Hvis du føler, kanalen er interessant, klikker du på Follow, og du følger nu den fremover.